Siger du, Mikkel? Jeg skruede et mål. Og der er skruet mål. Drenge, det var godt det der. Der er sådan noget god energi. Jeg lige vil have den. Hvad? Han kan løbe med i 3 minutter. Nej, kig på bolden, drenge. Frederik, luft det fremad. Sparke. Stik fra sig bag. Godt, Ibrahim. Ned på jorden med den. Du har ikke mig med. Øj, flot mål. Udmærket! Det var flot, så. Til ham næste Der gang. er ikke mål. Jo, det var mål. Jo. Jonathan, flot, Jonathan. Skal vi se, om vi kan få et til, drenge? Til at slutte af på. Kom nu. Op med hovedet, det går da godt nu. Kom så. Jeg tror 1 til 2 minutter igen. Kom så, drenge. Pres opad. Opad. Pres. Godt, Nikolaj. Du kan nå nu. Fokus. Hold i fokus. Godt, Nikolaj. Og samarbejde. Hvad står det? 6-2. Pres opad. Tag ham, yes. Det er godt, Emil. Sådan er det sikkert. Godt kørt. Godt, Jonathan. På ham! Fik du fat i, hvad jeg sagde dernede til dig? Op med det samme, ikke også? Så de ikke får det der meter til 2 meter foran dig. Så kan de lave de der skud, ikke? Helt op til dem. Ligesom når du ligger inde i midten. Se ud af, Jonathan. Kig på bolden. Op! Asperger! Ej, selv på jer. Godt løbet. Ibrahim. Jonathan, se på tværs. Lad os starte til det mod mål, Jonathan. Direkte mod mål. Ja. Det er ret at se, at de har fået lidt mod på det her på et sidste. Det synes jeg, der er god energi her, det vil jeg sige. Der er positiv energi, så vi slutter. I vil da sige tak for kampen, drenge! Tak for Jeg siger tak for kampen. Ja. Tak for kampen. Tak for kampen. Tak for kampen. Tak for kampen. Ja, det var ærgerligt. Ja. Det var fandme flot. Så, tak for kampen, drenge. Hvad hedder det? Tak for kampen, dommer. Jeg havde glemt det med målene. Nej, det er sgu ikke til at vide. Jeg prøver, det er fair nok. Jeg ved det på forhånd, inden jeg tager hjemmefra, men jeg glemmer det sgu. Det er helt okay. Ja. Prøv, der er ikke noget, det er godt dømt der. Jeg synes, der var ikke noget at komme efter. Nej, det er der heller ikke, for det er, de opfører sig pænt, og